Ja, lige indtil hun kommer i en farlig knibe. Skal man som voksen forsøge at hive foden fri? Det hjælper ikke noget, mor. Du, det er så sundhedsfarligt. Jeg vil gerne have lov at klage nu. Men der står på skiltet, at den er ødelagt. Står der på skiltet, at den er ødelagt? Eller skal man som voksen bruge sin klageret over for dårlig skiltning? Eller skal man som voksen forsøge at lave et ordentligt rabalder, der sender lydbølger ned til trampolinen og sender foden op? Not. Det rigtige svar var selvfølgelig at hoppe foden fri. Hvis det også var det svar, du ville have gættet på, så like videoen.